Jeg synes, det er dårligt. Man går sådan ind for naturen, og man kender ikke en klap til den. Her har vi grønne plæne massevis. Ingen liv der. Kommunen vil ikke betale i første omgang. Det gav ekstra arbejde. Det ville koste 12-13.000 kroner at anlægge det der. Men vi har så fået, jeg tror, 22-23.000 lokalt. De synes, det var en god idé. De mennesker, der bor her, de har jo ikke en alder, hvor man kan vente halve år med den slags. Det skal helst være nu. Jamen, det er jo ukrudt, det går derude. Nogen vil jeg gerne have den pæne, grønne græsplæne. Men jeg har ikke hørt nogen, der var sure på det, men det er det måske nok nu. Så venter I på, at det skal gå op, ja. Og det går ikke alt for godt. Det er for koldt. Det er for koldt, ja. Og nu begynder det at gå lidt. Og vi forestiller os da, at skolen kan komme herover og lære vilde planter. For de kan også kunne mælkebøtter og tisel og sådan noget.